Velkommen til Food Diagnostics introduktionsvideo til brugen af Ultrasnap. I denne video vil vi gennemgå information om produktet, opbevaring og holdbarhed, prøveudtagning og aktivering af Ultrasnap samt måling med ATP-instrument. Denne løsning består af to elementer, instrumentet samt Ultrasnap-testen. Sammen måler de ATP, som er til stede på en overflade. ATP er et energimolekyle, som findes i alle levende celler. ATP er derfor et udtryk for, hvorvidt en overflade er ren eller ej. I bunden af ultrasnappen findes den prævædet svaber, som ødelægger biofilmen og dermed giver de bedste forudsætninger for prøveopsamling. I toppen af ultrasnappen findes væsken, som er en kemisk stabil væske, der tillader reproducerbare testresultater. Luminometeret bruger en robust intern sensor, som opretholder kalibrering. Det er et lille, bærbart instrument. Ultrasnap har en holdbarhed på 15 måneder på køl og 4 uger ved stuetemperatur. Lad os nu se, hvordan det virker. Første step er prøveudtagning. Fjern svaberen fra røret. Svaber er et område på 10x10 cm i et zigzag-mønster, så hele området er dækket. Sæt svaberen tilbage i røret. Inkorrekt prøveudtagning. Det er vigtigt, at man svaber med et passende tryk, således at svaberen flekser. Det er vigtigt, at man roterer svaberen, imens man udtager prøven. Det er vigtigt, at man ikke rører svaberen, da man risikerer at afsætte ATP og derved kontaminere testen. Hvis svabring er irregulære overflader, såsom dørhåndtag, betjeningspaneler eller lignende, skal man sikre sig, at teknikken er konsekvent og så stort et område som muligt. Andet step er aktivering af ultrasnap. Den nemmeste måde at aktivere ultrasnappen på er ved at holde testen i hånden og bruge tommelfingeren og pegefingeren til at frigive væsken i ampullen ved at brække den frem og tilbage. Tryk på ampullen 2 gange for at frigive væsken til røret. Ryst nu i 5 sekunder. Tredje og sidste step er måling. Ensure touch. Hold luminometeret oprejst og tryk kviktest. Indsæt ultrasnap i kammeret inden for 15 sekunder efter aktivering. Og derefter kør test for at starte måling. Resultatet vil blive vist efter 10 sekunder. For at få det maksimale ud af instrumentet for at kunne lave grafer, brug SureTrend-softwaren. Denne software kan du lære mere om i vores video om EnSure Touch-instrumentet.